Halløjsa, mit navn det er André, og hvis du følger bare en lille bitte smule med her på kanalen, så får du vide, at jeg brygger en hel del forskellige spændende ting. Jeg siger altid til jer, at I skal sende mig nogle spørgsmål, hvis I har dem, så vil jeg svare dem så godt som jeg kan. Og der er faktisk to spørgsmål, der er kommet inden for kort tid, så jeg tænker, at det vil jeg lave en video om, fordi det må der være rigtig mange, der undrer sig over. Spørgsmålet går på, at hvad hedder det, nu er den her blommevin jo lavet med hele blommer, ikke? Eller halverede blommer, eller sådan noget. Men der er i hvert fald store blommestykker i. Altså, det er ikke sådan en blommesaft, der bliver fermenteret, men det er hvad kan man sige, blommer, der ligger i en eller anden sukkernæg. Og hvornår skal de ligesom tages op? Altså hvornår kan der være en risiko for, at de mugler ned i spanden, fordi der er sådan hele frugter? Og jeg forstår udmærket godt den tankegang, fordi den ene, der har spurgt spørgsmålet, der kan jeg se på hans profilbillede, der har han sådan noget kokketøj på, og sådan et forklæde. Han har kommenteret på del 1 af blommevideoen. Og der tænker jeg, at ud fra sådan et kokkesynspunkt, nu er jeg også selv kok, så jeg forstår præcis den der tankegang. Hvis vi ser bort fra det, vi laver her, altså bort fra det, at vi brygger, og det er en bryggespand, det er alkohol, alt det der, så tænker man, hvad så hvis for eksempel, det var nogle syltede blommer? Altså blommer, der lå i enten en sukkerlag, eller lå i en anden form for eddikelag. Det kunne også være andet, det kunne være ananas, og det kunne være agurker eller sådan noget. Ikke? Så vil vi helst ikke have, at der er noget, der sådan er over lagen. Fordi alt det, der over lagen, det er sådan i meget, meget stor risiko for at kunne mugne. Derfor, så når man så sylter sådan nogle ting, så har man typisk noget, der ligesom kan holde det nede. Det kunne være et lille glaslåg fra de der smarte vægtglas, man sådan ligger oven på lagen. Det kunne være en tallerken, hvis det er en stor bøtte, man gør det i. Alle mulige ting og sådan. De ting er selvfølgelig også desinficeret, inden man gør det med. Men ting, der ligesom kan holde det, vi sylter, nede under væsken. Fordi så er der meget, meget lille risiko for, at det går galt i forhold til, hvis det er op over. Når det kommer til her, så vil de der blommer jo ligge og bloppe lidt op over. Og lige præcis i det tilfælde her, der skal man ikke være så bange. Fordi hvis vi tænker på, hvad det er, der egentlig gør, at de ting, der ligesom stikker op over vores væskeoverflade. Nu siger jeg væske, fordi her der, det er jo noget vin, der er ved at blive lavet. Det kan også være en syltelag, det kunne være alle mulige ting at sige. Det, der ligesom stikker op over vores væskekant der. Hvad er det egentlig, der gør, at der kommer mug på toppen af der? Det er jo nogle forskellige ting at sige. Blandt andet er det ilt. Fordi der skal være ilt til, før at muggen kan begynde at gro. Det er derfor, at muggen gror på toppen, altså over væskens overflade. Det er fordi, der skal være ilt til. Der skal også være en eller anden form for temperatur til. Det er derfor, at ting, der er uden for køleskabet, mugner hurtigere end de ting, der er inde i køleskabet. Det mugner også i køleskabet, men det går længere tid. Det er derfor, vi har et køleskab. Det kan holde sig længere. Det, som der er hernede i spanden her, det er jo, at der er jo selvfølgelig noget ild på toppen af den her, når vi sætter den i gang. Men nu står den jo her og bobler, og der er jo en udvikling af CO2 nede i den. Og når den CO2 udvikler sig her, og den så kommer op her, så vil den trække noget af den luft, der er med op. Så inden for sådan relativt kort tid, så vil det være meget iltfattigt herinde. Det er først det i et tilfælde, at vi åbner den, at der bliver lukket nyt luft ind. Og det er også derfor, at for eksempel, at når det er på sådan en gærspand her, så kan det stå i vildt lang tid og ikke blive omdannet til eddike. Fordi at ligesom med mug, der skal bruge ilt for at udvikle sig, så skal eddikesyrebakterier bruge ilt for at omdanne alkoholen til eddikesyre. Okay? Det er ret smart. Så hele ideen med det her system, vi har her, og det er sådan set lige meget, om det er en bryggespand til en 100 kroner, eller om det er sådan en kæmpe bryggeanlæg inde på Carlsberg. Hele ideen, det er at holde ilt ude. Og på et eller andet tidspunkt, så bliver det iltfattigt derinde, og så kan det holde sig. Jeg har flere gange haft nogle bryg, der har stået vildt lang tid. Jeg havde blandt andet en coronamjød, som jeg brygget, da nedlukningen startede med slåen. Og det var med hele slåen, og de har stået på sådan en gærspand i 3 måneder, uden der skete noget. Og det er jo fordi, at væsken er jo sådan 12, 13, 14%, har vi sådan noget mere, ikke? Og iltfattigt, og så videre, og så videre, og så videre. Og det gør, at det har stort set umuligt, at det kan mugne. Nu kan også tænke på, at selve det, at det fermenterer, altså selve fermenteringen, gør faktisk også, at noget kan holde sig længere. Det kender vi med forskellige andre fødevarer, vi har, som vi får i
den fermenterede udgave. Et eksempel, jeg elsker at tage frem, det er faktisk vaniljestænger. Altså, vaniljestænger er jo ikke sorte, når man plukker dem for orkideen. Der ligner det faktisk nogle grønne bønner. Og når de er i den form, der hedder, at de er grønne bønner, der kan de godt mugne. Ligesom en grøn bønne kan mugne. Ikke? Men så tager man, plukker dem. De bliver selvfølgelig også lidt tørre, lidt dehydrerede, men de ligger og fermenterer. Og på den anden side af fermenteringen, det som også er der, hvor de får smagen, ligesom at vinen får sin smag ved fermenteringen, så får vanillen også sin smag der. I den fermenterede udgave, der kan det holde sig tons af lang tid. Altså jeg bemærker ikke, at i min tid som kok, med alle de vaniljestænger, jeg har været igennem, jeg har aldrig nogensinde stødt på en muggen vaniljestang. På trods af, at man har haft den inden og ude og alle mulige ting. Vi kender det også fra sådan noget chilisauce for eksempel, sådan noget tabasco og forskellige ting, så det er også fermenteret. Det kan holde sig rigtig lang tid. Og vi kender det med rigtig mange andre ting, som er fermenteret. Så fermenteringen i sig selv gør, at den er konserverende, det er svært ved at mugne i sådan en fermenteret udgave. Og så har vi noget iltfattigt miljø, og vi har noget alkohol, og vi har forskellige andre ting. Det vil sige, at der er rigtig, rigtig mange ting, der ligesom modarbejder det, at der kunne blive mugt dernede. Så længe, at vi ikke er så nysgerrige, at vi åbner låget og kigger ned i. Man har altid lyst til, specielt når man er ny brygger, man er i gang med sit første bryg, og man har gjort det i en bryggespand, og så har man lyst til at åbne og kigge ned i. Det skal man ikke gøre, for så lukker man luften ind. Hvis det er, at man ikke kan styre sin nysgerrighed, så skal man få sig en glasballon og fermentere i. Det er rigtigt, så er der noget glas, så der kan være noget påvirkning af noget sol og så videre. Men så lad være med at sætte den i et solbeskinnet vindue. Så kan der være påvirkning af noget lys. Jamen, så sæt den ud i gangen, hvor det er mørkt, hvor du altid har slukket lys. Eller du kan sætte den ind i et skab eller sådan noget. Eller put et tæppe rundt om. Og så kan du så fjerne tæppet, så kan du kigge til den, og så kan du se, hvad der foregår derinde. Og så på den måde kan du få styret din nysgerrighed. Når du har sådan et her lukket miljø, så lad være med at åbne. Når den her den er fermenteret færdig, eller gæret færdig, jeg vil godt bruge fermenteret og gæret sådan lidt i flæng, men det betyder sådan set det samme. Når den er gæret helt ud, så har jeg tænkt mig at lade den stå lidt længere på spanden. Fordi det her skal ikke være noget, der er bruges på. Den skal stå og lære, den skal stå og være lækker, det tager lang tid. Det er en lang proces, når jeg laver den her blomvin her. Og derfor så har jeg tænkt mig at lade den her stå på spanden her, og jeg har absolut ingen grund til at tro, at det skal gå galt, og det synes jeg heller ikke, du skal gøre. På et eller andet tidspunkt, så skal du omstikke dem. Det gør du jo for eksempel en flaskning. Det kan være, der skal ske nogle andre ting under omflaskning. Det kan være, du skal udsætte den for noget svovl, eller du skal gøre forskellige ting og sager. Det kan være, du skal eftersøde den osv. Der vil du så komme til, at du skal have omstikket den. I den proces, når du omstikker, så vil du sortere frugten fra, og så er du ikke i det problem længere, kan man sige. Men indtil da, altså hvor du omstikker den, så vil frugten være nede. Og så kan du så kan vi bevæge os over i det næste spørgsmål, der hedder, hvornår skal man så omstikke den? Jamen, det kommer helt an på, hvor lang tid at din frugt skal være nede i væsken. Og det kan der være mange forskellige grunde til, at den skal være lang tid. Der kan mange grunde til, at den skal være kort tid. En god idé, det kan være, at man smager på den. Altså uden at løfte låget. Uden at starte den der påvirkning af luft, så tager du bare hanen dernede, lige og åbner den og får smag på den. Og så får du sådan en god idé om, hvordan den smager, og for hvor meget sådan, hvad kan man sige, gavsyr den har fået fra de der, fra skallen af blommerne og fra stenene osv. Og så tager du en vurdering af det. Du skal så ikke tage sødmen med, fordi når den er i gang med at gære her, så er der jo stadig restsødme i det, derfor den gærer. Så den kan du ikke ligesom tage med, så du skal ligesom kunne smage forbi det, eller glemme det, og så bare smage sådan, hvor meget gavsyr der egentlig kommer i. Hvis du kender en, der også har spurgt om, hey, hvad med de der frugtstykker, hvornår skal de egentlig op? Så del den her video med om, så der er flere, der kan få det lange svar. Vi ses meget snart.